Vi synes faktisk, det er en god idé, og det er jo ærgerligt, at det er nødvendigt, men det er det. For vi kan bare se, at uopmærksomhed er et kæmpe problem, og det der er det største problem, det er folk, der ikke kan holde øjnene væk fra skiven dernede og sidder og sms'er og skriver, og vi ved, det er rigtig mange. Vi har lavet en undersøgelse sammen med Forsikring & Pension, der viser, at 10% af alle dem, der ligger og går rundt derude, eller i hvert fald ligesom bliver adspurgt, og det er jo et repræsentativt udsnit, de sad og skrev beskeder, mens de kørte bil. Det giver sig selv, det er enormt farligt. Andre 12% sidder oven kød så også og læser beskeder. Så det er rigtig mange, der kører rundt derude, uden at have øjnene på vejen. Det er et problem. Og vi ser jo desværre i ulykkesstatistikken, at det spejler sig med den her meget, meget kedelige, uhensigtsmæssige adfærd. Den sidste undersøgelse, vi havde, viste, at en tredjedel af alle de dødsfald, som så i Danmark ude på vejene, der var uopmærksomhed den afgørende begrundelse for, at der skete de her uheld. Jeg er helt overbevist om, at de tal, næste gang vi får dem, de er steget. Det kan vi se på erfaringer fra udlandet. Flere og flere omkommer eller kommer til skade, fordi folk ikke er i stand til at holde øjnene på vejen. Så det er et kæmpe problem. Hvordan ved man, at et klip virker? Ved man overhovedet, om et klip virker? Ja, altså generelt ved man jo fra alle mulige undersøgelser, at sanktioner virker. Og jeg vil sige, at et klip har måske en særlig funktion, fordi om i dag giver det jo 1.500 kroner i bøde. Hvis man forestillede sig, at man hævede bøden til sig 2.500, det tror jeg så, at man kun ville have en begrænset effekt. Men klip-effekten, det der med, at du mister en tredjedel af dit kørekort, sådan næsten billedligt fortalt, ikke? Det er noget, folk har respekt for. Så jeg er sikker på, at rigtig mange vil tænke sig om en ekstra gang, når de pludselig konstaterer, at ups, her skal jeg altså være opmærksom. Her kan jeg risikere at miste mit kørekort. Og det er noget, man har kært, og det er jo noget, som er en forudsætning for rigtig mange dagligliv. Så jeg tror, at klip-effekten, den vil være mærkbar.